du også ung? Er du også autist? Har du lyst til at fortælle din historie om dit skoleliv? Så kan du tilmelde dig en 3-dages workshop, hvor du i trygge rammer og med cirka 9 andre unge med autisme kan få værktøjer til at fortælle din historie. Alle er velkomne, og alle kan være med. Det kræver ikke nogen forudsætninger at deltage, og du vil blive understøttet af Teatret Kontakt til at udtrykke dig kunstnerisk. Ja, og det har du faktisk prøvet. Ravn, vil du sige lidt om det? Det vil jeg da gerne. Jeg har sammen med en lille gruppe andre unge, som alle sammen har nogle forskellige udfordringer, som autisme, skabt en begivenhed, hvor vi kunne fortælle vores historier og hjælpe andre. Og det har samtidig også skabt det her helt vildt trygge og nære fællesskab, hvor alle føler, at de egentlig kan stole på hinanden og kan sige noget uden at blive dømt for det. Og det har været en vidunderlig oplevelse at kunne fortælle andre vores fortællinger. Jeg var slemt overvægtig igennem hele min folkeskoletid, og så har nogle diagnoser, så jeg var nok en, som de andre synes var lidt mærkelig. Så jeg blev mobbet. Efter 3. klasse startede jeg dog i en specialklasse. Det var en helt vidunderlig forandring. Lige pludselig blev jeg set af lærere, der havde overskud til os, der var lidt mere anderledes. Og du har jo faktisk også selv prøvet det, Tian. Vil du sige lidt om, hvordan det var for dig at være med på sådan en workshop? Ja, det jeg har taget mest med mig fra mine Contact workshops, det er den her fantastiske forudsigelighed, der er. Contact er rigtig god til at imødekomme de behov, jeg har som autist, og de andre behov, der har været på holdet. Så vi alle sammen trygt er kommet igennem den her workshop, og det har gjort en helt fantastisk forskel, der har gjort, at jeg overhovedet kunne være med. Jeg endte med at bruge 4 år på at tage min uddannelse på 3 forskellige skoler. Og jeg kom ud med 12 i ugen og et karaktersnit på 10,9. Jeg havde vundet kampen mod uddannelsen. Ja, og jeg sidder her, fordi jeg er forsker, og jeg forsker i, hvordan det kan være, at børn og unge med autisme har langt mere skolefravær end børn og unge, der ikke har autisme. Det ved vi for lidt om, og det vi især ved for lidt om, det er, hvordan skolelivet opleves af jer, som det hele handler om, altså jer, der har autisme. Hvordan er det at gå i skole og være et ungt menneske eller et barn med autisme? Det vil vi meget gerne vide meget mere om, og vi tænker, at det kunne også gøre os klogere på at hjælpe noget mere, så vi ikke har så stort skolefravær hos autister. Så derfor har vi brug for dig, der sidder derude og lytter med. Hvis du også er ung og har autist, som du siger, Chance, så vil vi meget gerne høre din stemme også. Så hvis du har fået lyst til at være en del af sådan en workshop, måske bare høre noget mere om den, så kan du kontakte mig på mine oplysninger står her i opslaget, og hvor du også vil kunne læse lidt mere om, hvad det handler om.